Er jo lige så stille. Det er tak for jeres lækre brev. Men desværre har vi ikke tid til den nu. Men nu kan vi bare vente på, at der er nogen, der ringer. Tak for jeres lækre brev. Men desværre har vi ikke tid til at tage den nu. Nu kan vi bare vente på, at telefonen ringer. Ding-a-ling, ding-a-ling. Åh, oh, det er jo telefonen. Ding-a-ling, ding-a-ling. Wow, vi brænder os. Det er let. Hej så. Og tak for jeres lækre brev. Men desværre har vi godt ikke tid til at kigge nogen i dag. Men vi kan bare vente på, at telefonen ringer. Ding-a-ling, ding-a-ling. Åh, oh, det er jo telefonen. Ding-a-ling, ding-a-ling. Det er let. Goddag, du snakker med Sergej Bukka fra Hviderusland. Goddag. Goddag. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jo, jeg vil gerne have en fuglekasse, som kunne beskytte fuglene mod radioaktivitet. Ja, du ved, det har vi jo så meget af herovre. Jamen, så kan jeg den rette ting til dig. Fuglekasse, 3.000. Ja, jo. Hvor meget skal jeg kigge på den? Jamen, du kommer bare over og henter den. Det er jo den. Okay. Hej hej. Ja, vi skal jo lade den fuglekasse, men jeg har masser af hjælp herovre. Det kan vi lige tage frem. Ja, det her, det skal være bunden. Og det her, træstykke, skal være siden. Vi kunne lige save lidt inden, fordi den er lidt for høj. Så kan jeg lige... Så kan jeg lige et smart trick her. Man tager sådan en... Så vil man altid gå til skæve. Og så begynder vi. Så giver vi gas. Sådan her. Yep, så. Så kan vi så sønde den i. Og der kan. Så kan jeg et trick. Man ligger den her, så man altid kan se, hvor midten er. Men selvfølgelig, vi kunne bruge søm, men vi bruger lige. Så skal der lige lidt. Ikke for mig, fordi det... Det er lidt for mig, men det gør ikke noget. Det er så godt på mig, Hib. Sådan der. Ja, det er så noget. Så kan vi lige tage lidt, der skal også en lækker. Så fuglene ikke fryser om vinteren. Eller for radioaktiv. Ja, så skal siden på, så at ikke fryser. Og der kan man jo altid bruge det gamle lim. Sådan der. Og så lige siden på. Det er bedst, du sømmer den. Eller... Og den har vi så til en... hammer. Hvor man så lige... Det kræver teknik. Sådan der. Hvor du så kan sætte den her på, så fuglen altid kan... Nu går det helt i stykker. Så kan fuglene, hvis de vil ind, så åbner de. Hvis de vil ud, så lukker de bare. Så går de så ud igen. Ja. Men vi er selvfølgelig snydt lidt, så... Den side, den er ikke helt færdig, men vi har snydt lidt herovre. Det er så ikke færdigt resultat. Og man kan godt se, der er næsten ikke, du kan næsten ikke se forskellen. Fuglekasse 3.000. Beskytter mod alt sig værd. Men nu håber jeg også snart, at ham og Rosa, han kommer.
Så, nu kan vi jo vente ham russeren, så han kan få overrækt en lækker kasse. Og, hvem må det her? Goddag. Goddag. Det er let. Ja, det er så meget at klare dig. Ja. Her er din fuglekasse, 3000. Okay. Hvad skulle du gerne beskytte? Wow! Det var vildt. Men hvad skulle du gerne beskytte mod radioaktivitet? Ja, ja, det lyder godt. Jamen, hvad kan jeg så gøre for dig? Ja, du kunne jo. Og jeg er lidt ked af at komme af med det, må jeg sige. Nå. Jeg har brugt pænt lang tid på at lære dem. Nå. Ja, det er også et fint arbejde. Ja, men jeg har kun inviteret dig, så du kunne få katten. Du skal også lave et russisk ting til mig. Vil jeg gerne have. Ja, det er jo så derfor, jeg har en flaske vodka med. Nej, nu kan du se her. Nå. Jeg har lidt Hvad kan du lave ud af det her? Hvad laver vi sådan i Rusland? Har I også sådan et program, ligesom vi har? Ja. Nu kan vi kun nå ind på ham, Rosa, så jeg kan overrække den her lækre kasse. Hvem er det her? Goddag. Goddag. Det er let. Ja, det er for mig, Lars Særgej. Hej. Jamen Der var noget om en fuglekasse. Det kan du tro. Det er altså fuglekasse 3000. Det skal jeg. Den er beskyttet mod radioaktivitet og andre ting. Okay. Det lyder godt. Ja, men så tager jeg jo bare den. Ja, du kan bare. Ja, det gør ikke noget. Jeg har lidt ked af ikke meget vand. Jeg har brugt rimelig lang tid på den. Nå, men jeg troede, at du var god, så når jeg. Det er også. Men jeg har ikke kun inviteret dig på grund af fuglekat. Nej, det er jo klart. Du har jo også taget noget med til mig. Ja, selvfølgelig. En lille hemmelig ting i en lille fuglekasse. Ja, hvad er det? Udstyr. Må vi se? Selvfølgelig, nu skal jeg lige vende med dig. Okay. Yes, det her. Hvad så det? Det er et meget smart stykke materiale. Det er et træ. Okay. Ja, det er nemt det der. Og hvad kan man bruge det? Jamen, det er nemt det. Det er altså mange folk, der skal gå med. Men det er meget smart, fordi at, hvis man har sådan en fugle ud af kassen, det er godt, at de har det pisse godt derinde, ja. Det kan også være, at de døde. Du må altså svært ved at komme ud af det lille hul der. Ja, det er noget det. Og så har den der. Især fuglemor har lidt svært ved at komme ind. Men det er det. Man klemmer den lidt, ja, så kommer den. Så fed som hun er, så kan trods på højre. Så har vi den der, og det er meget smart. Den kan lige gå igennem hullet der, kan se. Man banker deres hovedflade. Så kommer den ud. Det er noget det. Pisse så godt. Det. Og så har du med til at lave pause, så sådan lidt, så man kan slage lidt på den. Den virker og så lige perfekt. Nemlig. Og så kommer det ud. Det er simpelthen. Men det er sådan, at I gør Rusland. Det er det, vi gør. Jamen, jeg har ikke tænkt på den. Vi bruger saltsyre. Saltsyre? Ja, men det her træ, det er jo ikke så godt af. Det er du godt set. Det er jo værd pisse. Det er jo fuglekast 3000. Ja, det ved jeg nok. Den kan klare alt. Solid, men altså alligevel. Den kan klare alt. Det kan du ikke. Altså. Ja, okay. Så kom med dig. Jeg gider ikke. Du ødelægger programmet med det her. Hallo. Kom med din skide rum. Kom med. Det er sgu da min pik for helvede. Det er sgu da min fuglekasse. Tak for det. Nå. Så er noget, der giver bare selv. Men nå. Nu skal vi ud på det. Det er lidt. Åh, for satan! Du skidede bare ind i. Få det væk! Kan du ikke bare holde op med mig? Ja!
Kan jeg ikke bare komme over kaffe?